Jeg har fundet en rosmarinbusk. Så i dag der skal vi lave spidini, som er sådan et lille spyd. Som vi laver med havtaske og med rejer. Og så laver vi en lille hurtig urtedressing til, som man i Italien kalder for en salsa insamino. Det første vi gør, det er at vi lige gør vores rosmarinspyd klar. Og det gør man ved lige at skrabe barken af. Som sådan her. Så havtaske er en ret god fisk at bruge, fordi den er fast i kødet. Lidt ligesom hummer faktisk. Og så gør vi sådan her, havtaske, en reje, et stykke havtaske, en reje, et stykke havtaske, sådan der. Så lige inden, fordi det tager 2 minutter på grillen, så vi laver lige en hurtig urtedressing. Jeg er en stor fan af at lave sådan nogle små urtesalsaer om sommeren, fordi når man arbejder på en grill, så kan man ikke stå og lave saucer og det ene og det andet. Så sådan en lille hurtig urtesalsa, der lige pifter det hele op. Så du tager lidt mynte. Vi sørger for, at der ikke er stilke med. Og så en lille håndfuld persille. Og så hakker du det bare så fint, som du overhovedet kan. Citronsaft, lidt salt og lidt olivenolie. Så krydrer vi fisken med salt og peber. Og kommer også lidt olivenolie på, så den ikke hænger fast på grillen. Så har vi taget vores spidini af, og vi dresser dem lige i vores salsa insamino, som består af mynte, persille, chili, citron og olivenolie. Og opskriften er selvfølgelig på hjemmesiden. Værsgo og velbekomme. I morgen bliver det rigtig vildt. Vi skal lave en super dejlig grillet carpaccio af dovvildt. Den er super let at lave, og det smager himmelsk. Opskrifterne er selvfølgelig som altid på vores hjemmeside, så tjek det ud der. Velbekomme.